Du lå også lege med det her sidste år, kan jeg huske. Ja, det gør jeg. Jeg synes, det er sjovt. Det er måske svært om. Ja, de skal jo levende endnu. Jeg tænkte på, at Mette ikke kan til det her med at så frit sådan. Det er smukt, der er om. Jeg synes, I skal tage og køre jeres klasser. Og hvad nu? Nå, jeg er ude i jakken. Det er godt, du kommer der, så kan vi sætte noget pli på. Jeg vil have, at de tager et par mavebøjninger, så de får lidt puls på. Jeg giver ikke. Der er ikke noget, man har giver. Nej, det skal jeg også. Og så laver han lige som efter, og så er det ude at prøve. Ja. Prøv at se ud på måden, eller måden,